David, vi er fanget i et fitnesscenter! Det kunne ikke være værre! Nej, det kunne faktisk ikke være særlig meget værre! Det er det værste, der kunne ske! Jeg skal ikke være fanget i et fitnesscenter! Prøv at se bilerne, der kommer og kører derud, altså! Det er det, vi plejer at være. Vi vil bare gerne være fri, jo. Jeg vil hjem, Shettis. Ja, jeg vil også gerne hjem, David, men okay. For at komme hjem af, hvad skal vi gøre på det CD'er, der træner? Det er jo tortur. Prøv lige at se, hvordan de står totalt chokeret i ansigtet, altså. Det er faktisk rigtigt. Prøv at se. Ej. Hvordan kommer vi ud af det her, Shettis? Du må lige vise vejen. Okay, David. Jeg tror, vi skal ikke gå på det. Nej, okay. Vi skal ikke gå på det der. Vi skal bare hoppe over det her. Okay, ja. Så det er over der, og så... Jeg tror, så, det er en god idé at hoppe over det. Er du med, Shettis? Jeg er med dig, David. Kom okay. Så, vi kan godt det her. Vi hopper. Ja, okay, kom så, der. Kom så. Og vi er næsten ude af fitness. Ja, vi er ude. Det. Vi er fri, Shettis. Nej, okay, vi er langt fra. Okay. Han, prøv lige at overveje ham. Det han står bare og tømmer slikmaskinen. Hvad er det, han laver? Okay, ja, det ved jeg ikke lige. Men man skal simpelthen hoppe på alt det her. Wow, okay. Vi hopper på slik. Jeg kan ud, at vi ikke må ramme det der grå noget der. Ja, det tror jeg heller ikke. Okay, er du med? Ja, okay, nice. Ja, jeg er med dig. Hvad står der der? I want to... han vil gerne se vores ben bevæge sig, og vi må ikke røre gulvet. Okay, hvorfor er det sådan noget, jorden er giftig, David? Det gider jeg altså ikke. Det er ikke sådan, til at være en del af. Det lige. Kom, Shettis, vi kan godt. Okay, du vælger bare at rush ud i det. Fanden. Kan man lande hernede? Ja, det kunne man godt. Okay, super. Sagtens. Okay, det er det. Nu bliver det nøjere. Nu bliver det rigtig nøjere. Nej, sådan David, der. Du kan bare skynde dig lidt. Du ved. Hold da op, Shettis. Okay, David, vil du se noget sejt? Prøv at se det her. Hvad for noget sejt? Klar? Lige meget. Ja. Jeg troede lige, man kunne hoppe udenom, men det kunne man ikke. Det ikke. Sådan der. Okay, hvorfor er du så langsom? Døde du seriøst lige? Døde du lige, eller hvad? Nej, jeg hopper over. Du har lavet derovre. Oh my god, det kan man jo. Ja. Okay, ej, der faldt jeg. Okay, jeg kommer nu, Shettis. Det er også færdigt, at du gerne vil det, David. Ja. Prøv lige over, vi er kun på stage 5. Vi skal have langt for at komme ud. Hvor mange stages er der? Der er sådan 18 eller mere. 19 er der. No way. Okay, jamen så er det simpelthen bare afsted, Shettis. Bare for at komme ud af et fitnesscenter. Altså, jeg har ikke engang meldt mig ind i det her fitnesscenter. De får ikke nogen penge fra mig. Jeg har ikke meldt mig ind. Ej, de er simpelthen bare fanget os. Så er det da for dårligt, at vi bare er herinde, altså. Det er bare låst os inden, Shettis. Hvad står der her? Men hvad tror du, der sker, når vi kommer ud? Jeg ved det ikke. Jeg tager altså den svære vej, David. Hvorfor tager du den svære vej? Hvorfor kunne man ikke tage den svære vej? Shettis, hele ideen med at undslippe fitness, det er jo netop at tage den nemme vej. Man skal bare væk fra det. Okay, så hvorfor... Altså, men David... Er der ikke noget smart i, at man bliver sådan fit? Altså, at man faktisk... Kom ind og box, Shettis! Kom ind og kæmpe som en mand! Tag den her, David! Tag den her! Shettis, det er kedeligt. Det gider ikke boxe med dig. Du kan ikke komme. Bokser du egentlig også i din tidsfordriv nogle gange? Det gør jeg faktisk. Og jeg det er jo faktisk en sang om. Altså ikke at bokse, men du ved. Skal vi lave en sang om at bokse i vores tidsfordriv? Og det kunne man faktisk godt. Skal vi lave en boksesang? Skriv lige noget kontaktfelt om, vi skal lave en boksesang, David og jeg. Jeg bliver spist! Hvad? Oh my god! What? Hvorfor blev vi spist? Vi blev spist, men... De vil stadigvæk gerne have, at vi... Ej, selvom vi lige er blevet spist, Shettis, så vil de gerne have, at vi er i fitness. Okay, David, og det her var ikke engang en fitnessperson, vi blev spist af. Han var jo herre... han havde spist lidt for meget slik. Lad mig bare sige det samme. Det ligner ham, der havde tømt slikmaskinen. Ja. Man kan træde på det her. Okay, vent, det er det ned igennem hans hals og alt muligt. Au! Shettis, jeg blev spist rigtigt. Altså, du ved godt, man ikke skal hoppe derned, ikke? Ja, jeg ved det godt, men jeg kom til det, Shettis. Nej. David, det er ikke godt, det her. Man. Det er virkelig ikke godt. Hvad så? Vi kom skal så, ud. Du kan godt. Okay, vi skal ud der. Kom så. Hvad? Okay, altså det er lidt mærkelig mave og sådan noget, han har så. Han har bare spist burger hotdog. Det er det, jeg siger, David. Han er mega. Du skal lige passe på de der... man kan godt ramme de der led. Ja. Okay. Sagtens. Ja, men man skal også lige komme over på den anden side, ikke? Så. Det virker som en god idé at hoppe over det der, David. Ja, det plejer det at være, men jeg har bare lige lyst, du ved, til ikke at gøre det. Det er fair nok. Hvis man nu har lyst til at bade nede i det der mavesyre der, så skal man da også bare gøre det. Jamen, det er det. Altså, det handler bare om... Wow! What? Okay, kom så. Vi har den. Ja, vi tager den her stille. Jeg tager to på en gang. Woo! Okay, hvordan er du så god til det her, David? Okay, det er også. Så. Jeg er bare bedre. Simpelthen. What? Skal vi kravle op af hans skelet? Ej, okay, det er nøjeren. Ja, det er... Okay. Så jeg den der. Hvor tror du, vi er henne nu? Shettis, jeg tror godt, jeg ved, hvad det her er. Ved du, hvad det er? Hvad er det her, David? Det er en B. Nej, vi skal ikke være nogen B. Jo, vi er igennem B. Wow! What? Nej! Okay, David, jeg ikke lige klar tror, på. Vi rører ned igennem tarmsystemet. Nej, det er en B. Ej, starter man her igen? Nej. Hvad? Hvor? Der er no way. Har du ikke tænkt? Du har ikke fået checkpoint, David. Hvad? Har jeg ikke fået checkpoint? Nej. Hvor er der checkpoint henne? David, der er mega mange B'er, der ligger her. Jeg kom videre. Nej. Der kommer forresten en anden person med os nu. Hvem? Hvorfor fik jeg ikke checkpoint? Nå, det er IC. Jeg kom forbi den der stage med B'en. Man kommer ud af et toilet. Jeg døde igen! David, du skal ikke dø! Nej. Men jeg har til gengæld taget checkpointet nu. Nu prøver jeg lige B'en igen her. Bum. Ja, god idé. Sådan der.
David, man starter ved et toilet, hvor der er en anden, der siger undskyld for, at han er kommet til at åbne døren. Det er lidt mærkeligt. Oh, okay. Jamen, ved du hvad, jeg... Hej, David. Oh, vi lander seriøst i et toilet. Ja, jeg er lige ved dig. Sorry about that. Årh, han kom til at åbne døren, eller hvad? Jeg ved ikke, hvorfor han åbner døren og sådan noget. Det er totalt mærkeligt, altså. Nu er vi kommet ud her. No excuse. Hvad? Vi skal ikke svømme. Sættes, jeg er lige blevet pruttet ud som en bag, og så vil de have mig i fitness igen. David, nej, vi skal svømme. Altså, er det ikke fint nok at svømme? Fordi, altså, vi er ret beskidte. Åh, man. Okay, det er det jo ikke at svømme. Okay. Hvad er det her for noget, altså? Jeg ved simpelthen ikke, hvad det her det er. Altså, men det er mega mærkeligt. Hvorfor men, altså, vandet er giftigt, fjort? David? Det er totalt giftigt vand, vi hopper ved. Sættes, det er det bare omklædning, jo. Nå. Men hvorfor bader vi ved giftigt vand, David? Herovre. Prøv at komme og se, der er en mega fed svømmehal. What? Oh, der er ikke nogen rutsjebaner, David. Det er jo kedeligt. Njavn. Jeg går altså rundt om. Njavn. Nå, njavn. Man kan ikke snude. Nej, man kan nok ikke snude. Nederen altså. Mm. Okay, hvad er det her for noget? Må man godt træde på det her? Du er inde i ringen, David. Prøv lige at hoppe. Ja. Man kan se dig. Hej. Hej. Man kan se dig hoppe op af ringen. Hallo. Okay, det er sjovt, det her. Okay, nu skal vi altså videre, Sættes. Ja. Oh my god, du er lige ved at træde mig i hovedet der. Så, der er en vandrutsjebane. Det er ikke en vandrutsjebane, det er en rutsjebane. Kan vi komme ud, tror du? Åh! Det var der en vandrutsjebane. What? Okay, jeg skal gå ned ad den. Det er jo fedt, det der. Hvad tror du, man skal nu? Jeg tror, vi skal følge med her. Den her vej. Nej, det må være, de har ringet igen. Prøv at se. Okay, David, skal vi se, om der er noget nede i poolen? Sættes. Hvorfor kommer der så mange herover? Sættes? Ja? Prøv lige at se her. Er du klar? Ja, man kan godt. Du puster massen mig over. Du puster mig over. Oj! Jeg er oppe, David. Man kan bare ikke komme over. Kan man ikke gøre noget? Nej. Man skal ud herovre, David. Hvordan kom du derop? Det ved jeg ikke. Nå, du gjorde det. Prøv lige at se her. Man kan løbe herop, jo. Perfekt. Jeg faldt ned. Hvad står der her? Halløj, vi er ikke færdige endnu. Hop over de her... Hvad er det overhovedet, det der hedder? Jeg ved det ikke. Vi skal bare over den her. Nej, det er så hårdt, det her Sættes. Jeg gider jeg ikke mere, David. En pause. Jeg har også brug for en pause. Hvad er det der for noget sejt merchandise, du har på, altså? Det er Judix merchandise. Vent lige lidt, Sættes. Hvad er det for noget sejt merchandise, du har på? Det er Sættes merchandise! Og man kan jo både få det her i Roblox, men man kan faktisk også få det... Au! David, hvad laver du? Jamen, jeg døde, men det var fordi, jeg blev så begejstret. Man kan også få det i virkeligheden, Sættes. Ja, man kan også få musemotter og sådan noget der. Og musemotterne, de er herre fede. Ja, det er det virkelig bare. Man kan få det hele. Altså, David, du ved godt, man ikke skal hoppe ind i dem der, ikke? Nu hopper jeg lige helt vejen tilbage til dig. Okay, jeg prøver lige igen her. Man skal bare hoppe over dem. Sådan her, David. Skal jeg lige gøre det baglæns? I stedet for det her fitness noget, ikke? Jeg kunne virkelig godt se mig sådan en burger eller et eller andet sted for. Jeg vil også have en burger. Jamen, jeg prøver at klare den baglæns. Det er løgn. Du ved aldrig, hvad det er, du kommer over og ser lige om lidt. Er det mere fitness? Der er en, der har en koala som hat. Hvad? Det er easy. What? Hvorfor har hun en koala som hat? Sådan skal også have. Hun har en koala hat. What? Ej, det er sejt. Jeg vil også have en koala hat. Se det. Skynd dig. Jeg vil have en koala hat. What? Det der er her fed. Den er virkelig sejt. Den har solbriller på alt muligt. Nej, det er cool. Sådan lige skal jeg have igen. Hvorfor har du en kone på, ikke en koala på? Ved du godt, hvad det ligner? Nej, hvad ligner det, David? Det ligner dit mit merchandise. Dit merch? Du ved sådan noget. Inden på geekpods.dk/sjettisemc, der er link nede i beskrivelsen øverst oppe. Nej, din mølle. Altså din vindmølle. Vi snakkede om vindmøller i en anden video. Altså vindmøller. Det føler jeg ikke rigtig, vi snakker om. Kører vi det? Jeg snakker om møller. Hvad står der der? Jeg vil gerne... Oh my god, vi skal hoppe langt, David. Nej, man skal bare gøre det her. Prøv at se, det er dejligt. Bum. Vi skal lave længdespring! Wow! Okay. Vi gjorde det. Cool. Nemt. Ja, så skal vi kravle op af. Der er flere stages, David. Der er 21 stages eller sådan noget. Er der 21? Ja. What, man? Det er jo næsten lige så gammel, som din far er, Sættes. David, min far er altså lidt ældre end 21 år. Det er dig, der er 24, ikke også? Så det... Ja, men jeg kan alligevel ikke tænke... Sættes! Hvad? Vi kan komme væk. Kan vi flygte? Nej, vi kan ikke komme væk. Vi kan ikke flygte. Det er skydiving-tid nu. Hvad? Ej, hvorfor skal det være så hårdt, det hele? Nej, okay, skydiving, det er her fedt, David. Det skal du også med op og prøve i virkeligheden. Kan du ikke huske, vi snakker om det engang? Jo, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Altså, burde jeg skydive? Det kunne faktisk være meget sjovt. Du skal tage mig med så, David. Jeg vil gerne prøve det igen. Kan man få noget her? Jeg vil gerne skydive en gang til. Parachute. Er vi klar? Er du klar? Vi tager den helt oppefra. Okay, vi kigger. Jeg tror ikke, det er sådan, at man skydive normalt. Normalt så falder man ret meget. Ja, det er faktisk rigtigt. Det kan man ikke bare slå den fra? Det kan man godt. Damn, se, Sættes. Det kunne du ikke bare gøre. Man kan bare slå den til, når man er ved at lande. Ja. Yeah. Det er rigtigt. Bom, det er ikke sådan, den virker i virkeligheden. Man kan ikke rigtig bruge den flere gange i virkeligheden. Når man nej, det er til, selvfølgelig rigtigt, nej. Så, hold vi gjorde det. Og jump pad. Wow. What? Vi kan blive hurtige. Okay, og hvad er det der? Point. Hvad er det herovre? Hvad er det her for noget? David. Hvad for noget?
Prøv at tage det herovre i dispenserne. Hvad har du fundet? Dispenserne herovre. Ja, hvad er der med dem? Tag noget. Og så brug det. Green path. Yellow path. Prøv at holde musiklærmen inden, mens du har det i hånden. Wow! Så kan man bare løbe opad! Ja, det er det sejt, det her. Så kan man gå tilbage. Skal vi lige gå og tjekke mappet? Nej, det gider jeg ikke. Det gider jeg næsten ikke. Det er faktisk sejt, det her sættes. Det er faktisk virkelig cool. Så kan man bare løbe sådan her. Ja. Okay. Ej, det er fedt. Jeg vil komme ned over på det røde hus. Yeah. Det er det fedeste hus overhovedet. Kom. Okay, jeg kommer. Woohoo! Yeah! Okay, folks, hvis I nåede den video, så kan du også blive kæmpe like og subscribe til kanalen. Og så gå ind og klik på den video, der er på skærmen her. Og så ses vi bare i næste video sammen. Hej! Hej!